siden mig og Mads har valgt at kigge på er redbull.com. Og jeg vil så starte med at snakke om de gode ting ved den her side. Og jeg vil sige, en af de rigtig gode ting her, det er at du kommer ind her på siden, og så kan du meget nemt ligesom se hovedkategorierne, de har gang heroppe i. Og hvis du så for eksempel vælger at trykke ind under Snow som eksempel, så kan vi se, at herinde kan du vælge ind under underkategorier om det emne, for at få endnu mere viden om det. Det er også ret nemt at komme tilbage på siden, og så er siden også lavet sådan, at der ligesom er meget forskelligt på forsiden, som er godt til at få ens opmærksomhed. For eksempel kunne man se det her klip her, eller hvad der nu ellers var på forsiden. Hvilket gør, at det er en god side til bare at bruge sin tid inden og få noget, der kan tage ens opmærksomhed. Okay, jeg skal så fortælle lidt om de ting, der kunne være bedre ved sitet, eller de ting, de skulle stoppe med. Og så, hvad vi har fundet, så er det, at når man for eksempel går ind under kategorien her musik, så linker den over, så er vi lige pludselig på en helt anden hjemmeside. Altså den her hjemmeside, den er selvfølgelig også ejet af, Red Bull, når den er selvfølgelig lidt mere målrettet, men man klikker hele tiden væk, og så kan man kan selvfølgelig komme tilbage til den originale hjemmeside ved at trykke her på redbull.com. Og så kommer man så tilbage, men så lige pludselig nu, så er vi så inde på den engelske side, i forhold til da vi startede, der var vi inde på den danske side. Og det gør selvfølgelig, at så skal man til ind og skrive den helt nye webadresse ind, hvis man er inde på den danske side. Eller man kan selvfølgelig bare fortsætte på den engelske, hvis det er det, man ønsker. Og så en af de få ting, vi har fundet, der kunne mangle på sitet, det er, at når man er inde under artikler, så mangler der en lille smule en kommentarsektion, hvor man kan kommentere det. Som vi kan se her, der er ikke nogen hvor der så i stedet for bare er nogle links til nogle andre hjemmesider. Og det er selvfølgelig en af de negative ting, der er. Jeg vil nu sammenligne Red Bulls side med en af deres rivaler, Monster Energy. De er jo selvfølgelig både rivaler inden for energidrik, men også i det her tilfælde inden for artikler på ekstremsport og sponsorater, hvad angår ekstremsport. Hvis vi nu går over på Monster. På Monster kan vi sige, at de har valgt et andet farveskema, ligesom det de også har valgt til deres energidrik, hvilket jeg personligt ikke synes fungerer helt så godt på hjemmesider. Jeg kan godt lide lyse hjemmesider, fordi de ikke er så stressende at kigge på. En ting Monster gør bedre end Red Bull, vil jeg sige, er, at de ikke linker til forskellige, og hvis du er inde på Monster side, så er det uanset hvad du går ind på, så kan du stadig trykke tilbage på den her op, for at komme tilbage til startsiden her. Jeg synes dog ikke, at der er helt så meget blikfang på Monsters side, som der er på Red Bulls, og så synes jeg, at den er faktisk måske næsten lidt for organiseret i forhold til Red Bulls, hvor du kan se, at så har vi nogle kasser i relativt stor størrelse, nogle i lidt mindre størrelse, nogle i mellem størrelse, nogle i lille størrelse. Der er meget variation her.